Det er jo ikke, fordi jeg har ondt af mig selv. Det er ikke mig, der er syg. Man kan jo ikke bede en hjernetumorpatient om at tage sig sammen. Min kone kan næsten ingenting lave mere. Man kan sådan ikke være bekendt og vise hende, hvor desperat det til tider gør mig. Alting er ude af mine hænder. Bortset fra alt ekstra arbejde, der er en blæksprut. Men det ved I selvfølgelig godt. Altså, der er jo ingen grund til, at jeg sidder og siger. Det er vel også derfor, vi er her. Kørsel og rengøring og madlavning, indkøb, økonomi. Alt. Alt. Jeg er nødt til at tilrettelægge dagene helt ned i detaljer. Hvor går I hen med jeres problemer? Ja. Det er selvfølgelig værst for Lotte. Det siger vores venner også. De ved jo ikke, at en tumor kan være årsag til en hel families sammenbrud. Det værste er, hun er ikke længere den kvinde, jeg giftede mig med. Vi var i Venedig i sommer. Vi kunne lige så godt være blevet hjemme. Jeg er blevet hendes omsorgsperson i stedet for. Nogle gange så får jeg bare lyst til at råbe. Jeg kan ikke mere, Lotte. Jeg vil skilles. Men det kan jeg ikke. Det vil jeg ikke. Jeg skal jo kunne se mig selv i øjnene. Jeg skal jo kunne se min datter i øjnene. Jeg hader den tumor. Det er sgu en alien, der kravler helt ind i dobbeltsengen. Yeah.